Ja, hjertelig velkommen til denne her orgelkoncert, som er en lille smule nostalgisk, fordi det er jo nok ingen hemmelighed for de fleste af jer, at jeg stopper mit virke i foråret for at gå på pension, og det bliver den sidste koncert, solokoncert, jeg holder her i kirken. Og derfor er der et vist tilbageblik i programmet. Dette nummer, kan man næsten kalde det, Bachs Toccata og Fuga i D-mol, skal jeg komme ind på. Der er nogle spørgsmålstegn med, men det var faktisk det første stykke, jeg spillede offentligt. Sankt Anne i kirke ude på Amager fik et orgel fra Rønne, og det blev indviet. Og da jeg var 13 år, så spillede jeg dette værk, det vil sige, at jeg snød faktisk for Fuga. Men der også var nogen, der bemærkede bagefter. Senere har jeg så haft lejlighed til at øve på Fugal, så jeg siden har kunnet spille det hele. Men det var det første, jeg optrådte med, så derfor synes jeg også, at jeg indledte det. Og for de fleste står dette jo som orgelstykket par excellent. Og bare frem for alt. Og så er der altså nogen, der siger, at det er ingen af delene. Det er ikke et orgelstykke, det er et violinstykke, som senere er blevet skrevet om til. Det andet er, at når man ser på noget måde at lave på, så starter det med nogle paralleloptager. Det findes ikke på Bach. Det eneste sted, det findes, det er i en triosonat, en ganske bestemt sammenhæng. Og det, sådan er det ikke her. Det med de parallelle optager, det kom først senere. Så derfor kan der være belæg for at sige, at det kan ikke være Bach. Musikken, som alle kender, jeg vil sige en enkelt ting til konstruktionen i det. Den kendte... Nå, nu er der nogen, der snuffer op, det her. Nej, der er ikke også nogen, der snuffer for op. Den bliver... Den gentages faktisk i fugeplanen, der siger... skala. Og der er også noget, som ikke er rigtig karakteristisk for Bach, nemlig at fugaen tager noget fra den forudgående paludum og toccata. Det gør Bach så mere. Jeg vil så med det samme introducere det næste værk efter Bachs videre, så en partita af Leif Kaiser, en dansk komponist, som kom til at betyde meget for mig. Jeg har spillet adskillige af hans værker. Meget af det er temmelig vanskeligt tilgængeligt, både for dem, der skal spille det, og for publikum at høre på. Hans stærkeste inspiration lå ud over i de tidlige år hos Carl Nielsen, så er det jo Stravinsky, Bartok, Sjostakovich og navnet Hindemith. Og indimellem har man haft indtryk af, at det skulle være så bredt som muligt, sådan at det kom til at lyde, ligesom om det var sådan Darmstadt-musik, som han jo ikke brød sig om, men han kunne godt skrive noget, der var lige så rigtigt, som det de kunne, bare ved de gamle metoder. Men det værk, jeg spiller i dag, det er nok mere tilgængeligt. Salmen, han bruger, er denne her. Som modmelodi, som counterpunkt til netop melodien. Og det gør han på en meget gennemskuelig måde, så jeg håber, I vil kunne holde ud og så høre Kaisers partita, når vi må spille det bare. Thank you.
voldsomme udladninger, højt opspændt og kortere, og orglet, der altså gav en midterskilling. Jeg var fuldstændig lagt ned. Så da jeg så begyndte at give professionel, som at være ikke at være på programmet, det var der ikke noget at sige til. Og jeg lod mig så også inspirere til at skrive nogle orgelkoraller til romantiske salmer, for det er faktisk sådan, at de romantiske komponister, i hvert fald herhjemme, sådan som Heise, Hartmann og Berggren og alle de der skrev utallige melodier, de skrev aldrig koralforspil eller orgelkoral, fordi de improviserede. Gade har efterladt sig 3 orgelkoraler, Heise 2. Så det, der er ikke ret meget at hente. Så hvis jeg ville have noget, så måtte jeg jo lave det selv. Og det har jeg så gjort med de næste 2. Der skylder Max Reger en utrolig masse. Så ideen er under alle omstændigheder at lave et modspil til melodien, som har noget med melodien at gøre. Altså omspillinger eller akkordbrydninger, et eller andet, der er karakteristisk for melodien, skulle også gå igen i mellemstemmerne. Og så er det jo rent bygget op, at der kommer lidt forspil, og så sætter melodien ind ret tydeligt, så kommer der et mellemspil og melodien igen. Og når så det lykkes mig til sidst at få melodiens indledning til at blive spillet samtidig med dens afslutning, så synes jeg, at jeg havde opnået noget. I kender forhåbentlig den mørke dag. Den anden melodi kender
Jeg er træt af ro og går til ro, der er jeg så ude i det meget senromantiske, sen-senromantiske. Det er lige før, det bliver Alban Berg. Men jeg kan love jer for, at alle de motiver, alle de melodier, der kører rundt samtidig, de har alle sammen en hel masse med selve melodien at gøre. Tro det eller ej.
Der er ikke mange, der i dag kender komponisten Alexander Guillemin, men i samtiden var han simpelthen en af de mest populære udøvere af musik. Han spillede overalt i verden, var en virtuos på et orgel, og i slutningen af 1800-tallet, inden 1. verdenskrig, der havde man i alle rådhuse og i varehuse, havde man kæmpe orgler, som virtuoser kom og spillede på, og de kunne samle 4.000-6.000 mennesker. Så skal jeg jo være glad for de 40 mennesker, der har dag. Men det var helt fantastiske tilstykker dengang. Og Guillemin, franskmand, som man næsten kan høre, han var altså også en færdig komponist. Det, hans musik er så blevet præget af Kong Glad. Og så er det knaldgodt håndværk. Altså, man kan ikke komme ind og rette nogle toner og sige, at han skulle hellere have gjort noget andet. Det skulle han ikke. Der er lige præcis det, der skal være. Jeg skal lige antyde et par motiver, så vi har lidt at orientere efter. Der er den første sats, der er først en indledning, så er nogle lidt dramatiske akkorder. Og så kommer så ind i hovedtemaet, og det er så det der, nu skal I bare høre. Og den der indledning, den figur får han så spillet en hel masse på, hele vejen igennem. Og så kommer der et sådan lidt sentimentalt sidetema. Første satsen. Anden satsen er en pastorale, som kører meget på nogle skalaer, og måske det mindst interessante af stykkerne, men man kan lide ørerne. Og indimellem kommer der pludselig nogle meget langsomme akkorder, som man næsten forestiller sig, at man kommer forbi op i bjergene, ikke hyrderne går deroppe, og så er der et lille kapel, hvor de beder. Måske. Den sidste sats er sådan en toccata-præget, og der vil jeg gøre jer opmærksom på en sjov ting. Så siger man på. Altså efter. Det minder påfaldende om den fuga hos Bach, vi hørte i starten. Og der er jo ingen tvivl om, at det har været en integration. Bach spillede en enormt stor rolle for de romantiske komponister. De kunne ikke få noget. Og der kommer så også et sidetema der, som får lov til at triumferende afslutte hele satsen. Det vil jeg så ikke antyde her, men gennem det. Så vi får altså lidt slagkraftig fransk romantik omkring 1900.